Af en eller anden grund har jeg mistænkt for at gå på samme rapskole som de 3 indvandrere. Mine damer og herrer, så skal vi over til noget andet. Lidt freestyle stadigvæk, og stadigvæk inde i hiphop-kategorien. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Murat. En stor hånd til Murat, mine damer og herrer, så vi giver os lidt guitar. Jeg tror, det er Jonas, der er for tidligt. Hallo? Ja. Mine damer og herrer, en stor hånd til Murat og hans beats. Vi er nået dertil, hvor vi har den sidste deltager, som skal bruge samme beats som både Michael og de 3 indvandrere.